Man skal tænke sig, grundet det, at der er faner, altså fjer herude, som er lidt skråstillede, når den så bliver skudt afsted med meget høj fart, så begynder pilen at rotere, og samtidig bevæger den på fuld fart frem. Derfor, når den så rammer dyret, så er det som et barberblad, der ligesom skraber et stort hul ind i dyret. For man skal tænke sig, at på det tidspunkt, der er blandt andet levet urokser. Og sådan en pil som den her, hvis bare den var en lille bitte spids, så kunne den sagtens gå ind i dyret. Men ligesom med os sker der jo ikke noget ved at få en splint. Ganske vist er det en stor splint, men en urokse har altså også en skulderhøjde omkring 1,80. Så det er jo et kæmpe dyr. Det er jo slet ikke som almindeligt. Det lyder ret, altså den har boret sig ind i dyret. Den har boret sig ind i dyret. Vi kender både fra Vimose for eksempel, hvor der er fundet en urokse, og fra Prejlerup, hvor der sidder små mikrolitter, som man også kalder dem her, tilbage i uroksen. Men der er de sandsynligvis ikke kunne tage kampen ordentligt op. De kan godt ganske vist have stingerne folk, sandsynligvis for fuld uroksen. Men da Danmark har set markant anderledes ud end i dag, så har det dækket moser, og det er svært for mennesker at krydse en mose. Det er det også for en urokse, men den kan alt andet lige let at komme lidt frem, men den er sandsynligvis kommet ud i en mose, og grundet den forblødning og blev træt, og så er den forsvundet ud i mosen, så har man fundet den der. Fortsæt lidt endnu. Sådan et stykke som det her, det er oplagt at kunne lave en skraber af, og det tager ikke ret lang tid. En skraber er et stykke værktøj, man kan skrabe skind med. Det må ikke være skarpt, for så skal det bare hul i skindet. Men ved lige at stryge det værktøj af, som får sådan et andet cirkelformet snit, og naturligvis også lige lidt for fingrene, så man ikke får skåret sig selv, så har man faktisk et stykke færdigt værktøj nu, der kan skrabe i skindet, og så fjerne fedt og andre sager, som ikke skal være på skindet, og på den måde få gjort så et fint stykke skind, som kan bruges både til tøj og meget andet.